Velkommen til Holstein Folds foldselsæt. Her vil jeg vise, hvordan man med det her papir kan lave 6 af de her moduler og så samle dem til de her smukke glorier, som jeg har designet. Hvis man gerne vil have, at sekskanten herinde er rød, så starter man med den røde side opad. Og man starter med at folde papiret midt på den på langs her. Og man må godt bruge lidt tid på at sigte. Og så folder man på den anden led. Men her, der folder vi ikke hele vejen, men kun sådan cirka halvvejs ud. Dertil. Og så skal vi have en fold, der går fra den her linje her. Og sådan cirka her. Sådan så den her linje kommer til at røre ved midten. Og vi lægger lige an, kan man sige, sigter. Så den skal være sådan cirka der. Og så for at være helt sikker på, at det er rigtigt, så vender vi den om. Og så kan vi sådan navigere frem og tilbage med papiret her og sørge for, at den rammer lige her, hvor den skal. Så vender vi den om igen, og så sørger vi for, at den også rammer her, hvor den skal. Det gør den der. Og så er papiret skåret sådan, så at man bare kan tage den her i den anden side, uden at sigte, men så kan man bare lægge den lige opad. Og så passer det med spidsen her, som det skal. Så åbner vi begge to, og så skal vi have den her kant ind og lægge op langs den her fold. Og der tjekker vi også lige hjørnerne. Sådan der. Den går helt ud til hjørnet. Så lukker vi den ind over der. Og vi gør det samme i den anden side. For der er rigtig meget symmetri i det her modul origami, som Holstein Folds er specialiseret i. Sådan der. Så skal vi lave flapperne. De her moduler har altid flapper og lommer. Og flappen er her, og lommerne er her. Og vi laver flappen med bare at bukke bagom her. Og så give den en fold, når vi kan mærke og se, at den er på plads. Det sidste, der skal gøres, det er den her fold, vi lavede lige i starten. Hvor vi både foldede på den her led, og så halvvejs på den anden led. Den er der nu til at hjælpe os 100% på plads, så vi kan lægge den opad, og vi kan mærke, hvordan den falder på plads, og så skal vi bare folde den helt ud. Så har jeg lavet 5, og nu viser jeg, hvordan man samler og putter snor på. Man tager og gør en flap ledig på det modul, man har i den ene hånd. Så tager man flappen ind i lommen på det andet modul. Sådan der. Så bukker man den her bagom, og så bukker man den anden bagom. Så vender man det hele op, mens man holder fast på det. Og så er der en flap herinde under,
som kan komme ind i den her lomme. Sådan. Så vender vi den om igen. Og så bruger jeg lige sådan nogle klemmer her, så det ikke skrider så meget. Den er først helt stabil, når alle modulerne er på plads. Så tager vi en ny flap ud og putter ind i lommen der. Og bukker bagud. Og vender om. Og så skal vi have den her flap ind i den lomme. Og vender om. Og så kan vi sætte en klemme mere på her. Så frigør vi et modul. Sætter den i lommen på det her. Eller vi frigør en flap, undskyld. Og sætter det her ind. Og bukker bagom. Og så skal vi have den her flap ind i den lomme. Sådan der. Vender om igen. Sætter en klemme på. Så er vi kommet til det næst sidste modul. Det gør vi sådan her med, som vi har gjort før. Om på den anden side og sæt flappen ind i lommen her. Nogle gange kan den så godt falde ud på den anden side, altså her. Så må man være start forfra. Så er det tid til det sidste modul. Og det skal vi have på her. Og så skal vi have det på her. Også. Og buk det bagom. Og så her på den anden side. Inden vi sætter det helt fast, så tager vi lige snoren, som vi har lavet på forhånd, og lægger knuden her, fordi så kan man ikke se den til sidst. Så er vi bare for at pakke modulerne, sådan så at flapperne kan komme ind i lommerne. Fjerner vi klemmerne. Og så er den klar til at hænge. Hvis I har lyst, så kan I faktisk åbne eller folde den ud og vende papiret om og starte med den modsatte side opad. Og så vende alle de folder om, som allerede er der. Og så kan I på den måde lave glorier, hvor at den der sekskant er metalfarvet i stedet for rød. Der er papir nok til at lave en af hver, men hvis vi laver flere efterfølgende, så kan I jo gøre det på den her måde. I kan også måle op hver side og lave flere af de her stykker papir. På den måde kan I lave jeres helt egne glorier. Jeg håber, I vil dele jeres billeder af det med mig på Instagram og brug hashtag fold det selv. Og jeg hedder Holstein Folds på Instagram. Så kan I se, hvad andre har lavet, og I kan også være med til at inspirere andre der. Jeg håber, I kan finde noget af det. Ellers må I bare skrive. Rigtig god fornøjelse.